Nu skal det handle om noget, som jeg ikke var opmærksom på, da jeg mødte ind på arbejde til redaktionsmødet i morges, men som over 110.000 danskere døjer med i et eller andet omfang, Charlotte. Det er en lidelse, som blandt andet udspringer af en flaske som den her, og det er ikke for at lave product placement, men det er bare en parfumeflaske. Lidelsen hedder Multiple Chemical Sensitivity, også kaldet MCS. Og det er en form for parfumeallergi. For nogen er det så slemt, at man ikke engang kan tage en tur med bussen eller gå på biblioteket, bare fordi folk omkring den bruger parfumerede produkter af forskellige art. Ja, og lige om lidt så har vi en, der lider af det her med os, nemlig Ulla Aarup. For som hendes mand Martin Aarup, tidligere direktør i Cepos, skriver i en kronik i Berlingske, vi kalder lige grafik op, så alle kan følge med. Sådan her skriver Aarup. Charlotte. Ja, altså han kommer ind på i sin grafik, at der bør være mere fokus på den her sygdom, fordi den er socialt invaliderende. Og i kronikken spørger han, hvor meget hensyn vi egentlig bør udvise over for folk som hans hustru, der døjer med det, og alle andre. Han skriver blandt andet, MCS kan være voldsomt socialt invaliderende. Min hustru kan ikke længere gå i teateret eller biografen. Hun kan ikke tage bus, tog eller taxa, som næsten altid dufter af chaufførens eller tidligere passagers parfume. Vi kan ikke gå ud og spise sammen på restaurant, der både personale og gæster er parfumerede. Lidt af et fængsel at bo i, kan man godt sætte sig. Det er voldsomt. Og man kunne forstå det, hvis det var en eller anden dårlig parfume, men det er i det hele taget Lennart Steen. Du står så med Ulla Aarup. Så lad os høre mere om det her problem. Ja, man kan se det på billedet også. Vi er simpelthen nødt til at holde noget afstand, fordi selvom ingen af os bruger parfume, så kan der være nogle rester i vores det shampoo eller sæbe, vi har brugt, eventuelt hvor vi var sidst. Hvis vi har givet en kram, så kan det hænge fast i der. Så derfor er vi nødt til at holde afstand, og ydermere, så er vi også nødt til at stille Ulla Aarup, så vinden kommer i ryggen, så hun ikke får alle de dufte og forskellige andre ting, der kommer med ind i ansigtet. Og når jeg fortæller alt det her, hvor besværligt eller hvor mange forholdsregler skal du tage i løbet af dagen? Hvis du for eksempel stopper om morgenen, og du skal afsted, du er folkeskolelærer, hvordan foregår det? Jamen, så går jeg ud til min bil, og hvis jeg er uheldig, så er der en nabo ude, som har parfume på, så jeg får den første parfume allerede der. Før i tiden, der cyklede jeg altid på arbejde. Det kan jeg desværre ikke mere, for folk har lige været i bad, kører med hår, der lige har fået shampoo eller aftershave, de har taget på. Så jeg kan simpelthen ikke tåle at cykle mere, selvom det er under den åbne himmel. Hvad sker der, når du kan mærke, at nu er der noget parfume eller noget andet i? Jeg får det enormt dårligt, og jeg får det ligesom, jeg er ved at få influenza. Og sådan nærmest umiddelbart, så kan jeg ikke tænke mere. Jeg kan ikke handle logisk. Jeg skal bare væk og have noget frisk luft. Og jeg kan få hovedpine. Jeg har et par gange været ude for min hals snøret sammen, så jeg næsten ikke kunne trække vejret. Det tager helt kun et par gange. Men jeg får det rigtig, rigtig dårligt. Og ligesom nu bliver jeg mega forkølet, eller jeg får influenza, sådan, som jeg er ved at blive syg. Men så kommer du så over i folkeskolen. Der er jo masser af børn. Der er børn, der har fået knus af deres forældre osv. Der er måske også nogen, der selv bruger parfume. Eller hvilke forholdsregler er der blevet taget over på skolen, hvor du underviser? Der er blevet taget mange. Jeg var i mange år kun i indskolingen, fordi de små børn jo ikke havde parfume på. Der kan jeg så desværre ikke længere være, fordi når forældrene kommer og afleverer deres børn, så har forældrene parfume på, som jeg ikke kan tåle. Så jeg har fået et lokale på den anden side af skolegården, hvor jeg kan gå lige fra indgangen og ind i det lokale, og så kan mine elever komme derind. Så tager mit tørklæde op for munden, når jeg går ned ad gangene, for at ikke få de andres parfume. Men så her for 3 uger siden, så opfordrede mine skoleleder ud på Aula alle forældre til at tage en snak med deres børn. Ikke kun for min skyld, men også fordi, at der var andre lærere, der sagde, der er alt for meget parfume. Vi bliver skøre i hovedet af alt det parfume. Og fordi at vi helt nede i børnehaveklassen havde elever, der pludselig havde parfume med i skole og brugte det som legetøj. Så det har hjulpet, så nu kan jeg for det meste gå uden at skulle have mit tørklæde op. Jeg kan stadig reagere på pigernes lange hår, som har fået shampoo og så videre, men jeg kan bedre være på mit arbejde nu. Og så har jeg fantastiske kollegaer. Jeg har over 50 kollegaer, som ikke har parfume på for min skyld, for at jeg kan blive ved med at arbejde. Men hvor langt skal skolen gå? Hvor langt skal arbejdspladsen gå, synes du, for at hensyn til dig? Jamen, jeg kan jo ikke forlange noget som helst. Jeg er bare dybt taknemmelig, når folk så tager hensyn til mig, og når nu min skoleleder endda har opfordret til, at folk tager hensyn. Fordi jeg kan jo ikke forvente noget. Det er jo en
dyb del af vores kultur, at vi tager noget på, så vi dufter godt, og så man ikke kommer til at lugte af sved. De fleste, altså vi kan jo godt gøre det parfumefrit, men mange kan jo godt lide, at man lige dufter lidt. Så jeg kan jo ikke forlange noget, men jeg er bare så taknemmelig, når der så er nogen, der hjælper mig. Men du har sagt nogle gange her, at det her med, at det var, du kunne godt engang noget, det kan du så ikke længere. Ved du, altså, er det noget, der udvikler sig? Det har udviklet sig. For mig, der har det udviklet sig i over 20 år. I begyndelsen, der var det bare enkelte dufte, jeg ikke kunne tåle. Især nogle herredufte. Og nu er det alt. Det er også blomster. Det er alt, hvad der dufter af parfume, jeg ikke kan tåle. Hvordan er foråret for dig, når blomsterne springer ud? Jamen, så når syrenerne blomster, så skal jeg passe på, hvor jeg går. Og i min egen have, der har jeg gravet op og fældet det, der dufter. Jeg har ikke jasminsbuske og sådan noget mere. De er røget op. Men ja, og jeg kan ikke tage en antihistamin. Det er ikke som, hvis jeg ikke kunne tåle hund og kat, der kan jeg tage en antihistamin. Det kan jeg ikke her, fordi det er ikke en allergi på den måde. Det er en overfølsomhed. Hvis vi går 30 år tilbage, der blev der røget indenfor. Der blev røget i klasseværelserne, på lærerværelserne. Der blev røget alle mulige steder. Ja. Det er der ingen, der kan forestille sig, man gør i dag. Nej. Tror du, at det kan være den samme udvikling, vi ser med parfume om 20-30 år? Det kan være svært at forestille sig i dag, men... Ja. Jeg kunne forestille mig det, fordi jeg frygter også, at der bliver mange flere, der får det sådan her. Fordi når jeg ser den mængde parfume af børn, altså helt ned i 11-12-årsalderen bruger i dag, så tænker jeg på, hvor mange der får det ligesom mig i fremtiden. Og måske ikke når op i 50'erne, før de vil ikke at kunne arbejde, men måske allerede i 20'erne ikke kan gå på arbejdsmarkedet, fordi de ikke kan tåle andres parfume. Så jeg tror på et tidspunkt, jeg tror ikke, det bliver i min tid, men jeg tror på et tidspunkt, at det bliver en anden, mere parfumefri verden. At man kun kan have det på udvalgte steder, eller i privat. Ligesom med rygning. Tak skal du have. Ja, så lad os byde velkommen til vores næste gæst, nemlig dig, Thomas Dantoft. Du er civilingeniør, du har skrevet Ph.D. om netop den her lidelse MCS, hvor man altså døjer med de konsekvenser, vi lige hørte Ulla beskrive her, i forhold til, når man bliver udsat for parfume. Prøv at fortælle os lidt om, hvor mange danskere man vurderer, der på det niveau her lider af det her. På det her niveau estimerer vi, baseret på befolkningsundersøgelser, at det er 1-2% af befolkningen, der lider af det så meget, at det har konsekvenser for både deres sociale liv og deres arbejdsliv. Må jeg så ikke spørge dig, fordi når jeg hører Ulla Aarup beskrive den her virkelighed, og hun skal stå med vinden i ryggen, og fordi så sidder man, jeg går også i teater og så videre, og så sidder man holdt op, hende foran, hun har eddermame hældt parfume på, og så der er jo nogle grader af det her. Det du hørte der, hvor vildt er det også set fra dit kendskab til det her, og hvor meget er det af de 110.000, vi taler før, lever med almindelig bare irritation over, at der er nogen, der har for meget parfume på? Det er sjældent at have det MCS på det her niveau, men det er ikke det er noget, vi ser, og der er mange tusind danskere, der lever på den måde. Det med at opleve gener, irritation ved andres brug af parfume i teateret eller i indkøbscenteret, det er meget almindeligt. Men det er ikke MCS. Det er på et helt andet niveau. Det, som dem patienter med MCS oplever, det er jo nogle dog forbigående med nogle meget invaliderende symptomer, når I er eksponeret over for dufte og hverdagsdufte og kemikalier, som vi andre knap nok bemærker. Og nu hørte vi så Ulla her beskrive, at nu har kollegerne været søde eller værd at bruge parfume, det er kommet ud på Aula, og man vil skrue lidt ned for det osv. Er det kun parfume som det her? For jeg kunne forstå, at det er jo også shampoo, håndsæbe, deodorant. Altså, kan man overhovedet i det samfund, vi lever af i dag, skære det ud af vores hverdag? Nej, det tror jeg vil være meget svært. Og det er jo ikke kun parfume, det er også sådan noget som bilos, rengøringsmidler, opløsningsmidler som neglelaksfjerner, nytrykte aviser og reklamer har også en duft, vi ved mange patienter med MCS reagerer kraftigt overfor. Røg fra brændeovn, som jo kan være et stort problem lige for tiden. Det kan godt ligge tungt i villakvartererne. Også nye produkter. De fleste af os vil have oplevet, at en ny bil har en kraftig duft. En patient med MCS vil nok blive meget syg af at sætte sig ind i en ny bil. Så patienter med MCS skal konstant navigere for at undgå ting, som de har erfaring ved, gør dem syge.
Men kan du så ikke prøve at gøre os klogere på, fordi jeg synes, det er ret vildt, det her, også når vi hører det beskrevet, hvordan man så skal indrette sig. Altså, nu var der også et af de spørgsmål, der du stillede, det handlede om, hvad må der sker ned ad vejen om 10, 15 år, 20 år, fordi vi bruger så meget parfume. Kan du give nogen forklaring på, hvorfor denne her lidelse opstår, om den er knyttet til, at det er fordi, vi bruger mere og mere parfume, og så bliver man overfølsom over for det. Hvad er din forklaring på, at det her det opstår? Ja, det er jo Nobelprisen, du snakker om der, for det ved vi faktisk ikke. Og vi ved heller ikke, om det er mere hyppigt nu, end det har været tidligere. Der er ikke ret meget data på det før i tiden. Det er ikke beskrevet før efter 2. verdenskrig, at der overhovedet er en sygdom, hvor folk reagerer på den her måde. Og da vi ikke, sådan at vi har jo fantastiske register i Norden, for de fleste sygdomme, så har vi det ikke for duft- og kemikalieoverfølsomhed. Der er et spørgsmål til dig fra Pia Allerslev her, Pernille, også. Jeg synes jo, det her det lyder både stærkt invaliderende, men jo også ret vildt, at det kan være sådan. Men jeg sidder bare og tænker, der må der være en knap, man kan slukke for de der duftreceptorer, eller hvad det hedder. Er der ikke noget, man kan gøre, hvor man går ind og fjerner? Og så kan det godt være, at konsekvensen så er, at man ikke kan dufte noget som helst overhovedet, men jeg tror, hvis jeg skulle vælge mellem ikke at dufte noget, og så have det, som hun har det, for eksempel, så vil jeg da nok hellere bare have, at der bliver slukket for evnen til at dufte. Ja, det ved jeg faktisk ikke, om det overhovedet kan lade sig gøre, men det er ikke noget, der er forsøgt. Og det er jo også et område her, der er meget underfinansieret og udforsket meget lidt indtil videre. Der er meget få forskere globalt, der har fokus på den her lidelse. Men det der med at slukke for at undgå duftene, det er jo det, mange med MCS de gør. Og derfor har de den coping-strategi, at de konstant i hverdagen undgår ting, som de ved gør dem syge. Men hvis vi taler om en eller anden form for allergi og allergisk reaktion, andre former for allergi kan man jo dulme med medicin. Det tror jeg mange, der har for eksempel pollenallergi, ved. Så kan man tage en pille, der fjerner diverse symptomer. Virker den slags ikke på den her lidelse? Nej, det gør det overhovedet ikke, for det er sådan biokemisk og mekanistisk er det meget anderledes end de allergier, vi kender, hvor vi har ved hjælp af forskning gennem mange år fundet ud af, hvilke mekanismer er der, og hvordan behandler vi det. Der er vi slet ikke med MCS endnu. Thomas Dantoft, spændende at høre om, og en øjenåbner for de af os, som er så heldige at kunne tage sådan noget parfume her på, uden at få det dårligt. Tak for din tid, og god weekend. Velkommen. Tak for det. Og så kan man jo sige, og det er jo det principielle dilemma her, hvor meget, kan man sige, hvor meget vægter vores frihed til at tage parfume på over for den frihed, der skal være for en, der ikke kan tåle det. Men klart, Ulla Aarups case er så vild, kan man sige, så det siger hun jo også selv. Det kan man simpelthen ikke indrette sig efter. Men det der med, enten om I selv har oplevet, at de der dufte er for voldsomme, men også om I selv tager hensyn til jeres brug af parfume, hvor meget... Altså jeg tager da også parfume på, og jeg tænker ikke over, at det generer nogen, men jeg er da hurtigt til at blive generet, hvis der er nogen, der har for meget på, Pia. Jamen, jeg tænker ikke over det, men jeg læste faktisk Martin Aarups artikel forleden, og så synes jeg da, så har jeg lige sådan taget et pist mindre, end jeg ellers ville have. Ja, det har jeg faktisk. Fordi jeg synes, det lød, jeg tænkte, shit, hvis det var mig, tænk, at man ikke kunne komme ud og være social og så videre. Men på den anden side, så er jeg nok mere optaget af de der kemikalier i det hele taget. Altså, en ting er, hvad man gør mod andre, men også, hvad er det egentlig, vi udsætter os selv for. Altså, hvor meget kemikalie, så er der både til håret, og så er der parfumen, og så er der neglelak, og så er der det ene og det andet. Altså, vi fylder også mange kemikalier på os selv, sådan helt frivilligt, som påvirker os. Og hvis det så samtidig også har en negativ indvirkning på andre, altså jeg tænker ret meget over det. Eller ja, nu er det 2 dage siden, jeg læste en artikel. 2 dage har jeg tænkt meget over det, men det kommer jeg da til at gøre fremover, fordi jeg synes, vi må da prøve at tage hensyn. På den anden side har jeg da også sådan lidt, jo, men hvor meget hensyn skal man tage? Altså der kommer min liberale sådan... opvækst også lidt ind i. Ja, for jeg tror godt, vi kunne blive enige om, at hvis det kun handlede om, hvor mange sprøjt man gav med flasken, så kunne man måske lade den stå en gang imellem lavand. Men hvis det også er shampoo og deodorant og skyllemiddel til din fine hvide skjorte osv., altså, hvor langt vil du selv være klar til at gå i forhold til at tage hensyn til, at der er altså 100.000 medborgere, der i et eller andet omfang har gener ved din brug af det, du synes er rart og lækkert? Jeg er faktisk droslet ned hen over årene. Jeg bruger ikke parfume rigtig længere. Og jeg plejede faktisk at bruge sådan en aftershave. Jeg barberer kun halsen, ellers så trimmer jeg skægget. Og så hoppede jeg 7-Eleven lige efter, jeg havde gjort det. Jeg skulle have 2 kyllingsspyd. Og så siger ekspedienten, hold da op. Det dufter godt nok krasbørstigt. Og siden der har jeg faktisk heller ikke brugt den der aftershave, fordi jeg blev simpelthen så pinligt berørt
Hvad var vi ude i Old Spice? Hvor var vi henne? Ja, det var sådan lige her, ikke? Så kom sådan Dior, aftershave, tænkte sådan, nu flotter jeg mig lidt, ikke? Og så må det dufte godt. Kan du huske det? Jamen, hvad for noget? Var du single, siger jeg? Fordi der giver man jo lidt ekstra, ikke? Nej, det var faktisk ikke single. Jeg tænkte bare sådan, så det jo gør man jo. Jeg har faktisk stoppet med at gøre det efter den episode. Fordi det der med at være til gene for andre, det bryder mig egentlig ikke om. Og det giver mig egentlig ikke rigtig noget at dufte af noget specifikt. Jeg bliver selv også, ligesom dig, sådan lidt generet. Altså det med at gå ind i Føtex, hvis man rammer min Føtex kl. 12, hvor alle de der skoleelever så lige kommer ind og køber frokost, ikke? Jeg synes, vi skal ikke skoleeleverne ud. Det er altså ikke de værste. Jo, det synes jeg altså. Jeg synes, det er ældre damer, der er de værste. Jamen, jeg synes, det er så yngre du er, så har de altså med at være lidt for liberale med deres sprøjt, ikke? Og så er det sådan at gå igennem sådan en tax-free shop og gå igennem sådan en ungdomsmænd, det er. Nå ja, det er jo en anden ting, man heller ikke kan så. Altså flyve en tur og gå igennem sådan en tax-free. Nå, altså det er jo helt øjenåbnende, Birgitte Qvist. Hvad det som vi andre, så kan der være lidt voldsomt et eller andet sted, og så tænker man sikkert der noget, og så tænker man ikke mere over det. Det kan simpelthen spærre andre mennesker ind i deres hjem. Jeg synes, vi har hørt om det faktisk i lang tid. Ikke så alvorligt som Ulla Aarup her, men jeg synes, vi har hørt om det. Der har jo været diskussioner. Altså, jeg er ved at blive kvalt, når jeg skal igennem Kastrup Tax. Altså, man kan jo ikke gå udenom, faktisk. Man skal igennem det der parfumehelvede. Jeg kommer altid til at tænke, gud du godste, hvad kommer jeg til at lugte af inde i det der fly, når jeg er gået igennem det her. Så jeg synes på steder, sådan noget som lufthavn og sådan noget, det der, men man skal igennem den der duty free, der virkelig dufter eller lugter alt efter, hvad man er til. Det synes jeg godt, man kunne lave om på. Fordi det synes jeg også er irriterende. Jeg synes, det er nærmest en del af rejsen at få det der duftorgie med. Men der findes men det er fordi, det er så blandet og forvirrende. Det er vidunderligt. Det er duften af rejse. Ved du hvad? Nej. Der findes faktisk et lille trick, som jeg blev præsenteret for, som har ændret min måde at rejse på, når jeg flyver. Og det er, at hvis man går igennem security, og så går direkte til venstre, så kan du faktisk trykke på en knap, og så går du udenom duty free. Så der er faktisk lavet noget til allergikere. Ja, så det kan du gøre brug af næste gang. Ja, men så kommer jeg jo ikke ind forbi alkoholafdelingen. Nå, ja. Jeg siger, at de er god til tax-free, men det er noget helt andet. Charlotte, nu skal vi